Og her står jeg så sammen med Victor Skov fra det vindende hold fra Porup Skole. Allerførst skal jeg høre, hvilken klub repræsenterer du? TB tager Porup IF, som ligger lige hernede. Ja, okay. Du er simpelthen på hjemmebane i dag. Ja. Det må man sige. Jeg skal høre, hvordan... Nu scorede du kampens første mål. Ja. Hvordan oplevede du situationen? Altså, ja, det var en dejlig følelse at score igen. Og det var lækkert, at jeg kunne gøre de andre glade, og vi fik sejren hjemme i dag. Så det var da rigtig skal høre, er det normalt, du spiller angriber? Også på klubhold? Ja, det er det. Ja, okay. Man kan også se, at du har de rigtige bevægelsesmønstre, så det ser faktisk meget lovende ud. Hvad er dine fremtidige planer som fodboldspiller? Har du nogen af dem? Næste år skal jeg på Ore og spille i et år, og så ved jeg ikke, hvad jeg gør derfra. Så er jeg med at skulle tilbage her og spille igen. Det er ikke dejligt. Ja, tilbage at spille U19. Det er nummer, I spiller i den jyske række, ikke? Med U19-hold i TV, ikke? Nej, næste række 1. Næste række 1? Okay. Yes. Jeg skulle høre, hvordan har I forberedt jer til dagens kamp? Altså, vi har haft et lille taktikopløb, og vi har haft lidt afslappende og snakket en masse socialt, og jeg glæder os rigtig meget. Kendte du noget til spillerne? Jeg kendte til Jeppe, forsvarsspilleren, lidt. Ham havde jeg kigget lidt på nettet, men ellers så kendte jeg ikke sådan rigtig nogen. Du kendte ikke nogen af de andre UKS-drenge? Nej. Nej, okay. Så skal jeg høre, hvordan vil I forberede frem til forårskampe? Jeg tænker, at vi skal hjem og slappe af, og så skal vi bare tage det godt, og så skal vi bare derovre og være glade og kunne spille vores spil igen. Jeg skal høre, hvor mange af I spillere her fra holdet spiller sammen med i daglig også? Der er mange, men der er også, vi har også et par 0-0'ere med, så det er 8 stykker, tror jeg. Ja, okay. Så skal jeg høre, tror du, I kan gå hele vejen til finalen? Selvfølgelig kan vi det. Sådan, hvis du skal være helt ærlig, det tror du stadigvæk? Ja. Vi kan godt, vi har hold til det, og ja, vi skal bare gøre, hvad vi kan. Jeg husker, jeg så i en allerførste kamp mod Havrehedsskolen, ja, hvor I faktisk var meget tæt på at ryge ud. Ja. Er noget, du husker tilbage på, som om den kunne godt have gået begge veje der? Ja, jeg tænker stadigvæk, altså, vi skal også passe på, selvom nu har vi en masse selvtillid, men vi skal også være ydmyge omkring det, vi laver. Ja. Så. Men jeg i hvert fald lyst til held og lykke, og tillykke med sejren i dag. Mange tak. Ja, tak skal du have.